De fleste køgensere kender Braunstein for deres øl. Færre kender nok til deres whisky. Men de to brødre, Claus og Michael Braunstein, har de sidste 3 år haft gang i destilleriet på havnen, og er dermed godt på vej til at realisere en gammel drøm om at producere egen whisky efter egen smag. Så stor er kærligheden til de ædle dråber, at de har produceret en bog på ikke mindre end 200 sider om emnet. Det, som vi meget ønskede med bogen, det var, at man skulle have tid til at sætte sig med et glas whisky i hånden og sidde og nyde nogle gode billeder og nyde den gode historie. Og kunne lægge den fra sig og tage den frem igen, alt efter hvad humør man er i. Så det var målet med en bog. Det er ikke Braunstein-brødrene selv, som har forfattet bogen, men derimod whisky-entusiasten Niels Stenstrup Seeberg. Jamen, whisky er jo passion. Whisky er nydelse. Whisky er forelskelse. Altså, ligesom forelskelse, så fordyber man sig, når man drikker en whisky. For mig, der er whisky noget, man sætter sig ned, læner sig tilbage i stolen, og man slipper alle andre tanker og følelser væk, og man lader sine sanser forføre sig, og så kan man fordybe sig. Og når man fordyber sig, så er man faktisk i stand til at tænke nye tanker, og til at være innovativ. Jeg vil gerne skrive en anti-nørdebog om det her. Jeg vil gerne lave en dannelsesrejse, hvor man på en festlig måde kommer ind og er med til at lave en whisky, følger det koncept, der hedder, hvis du vil lave verdens bedste whisky, hvordan gør du det? Hvad vil du gøre? Og få lov til at få frie tøjler og køre det helt ud i tårne, og så prøve at lave den tilgang og sige, nu laver vi verdens bedste whisky. Og lære den her forelskelseslignende tilstand at kende og dele den med en, og lære termerne omkring det, og lære, hvordan smager man bedst whisky. En af verdens absolut førende whiskykendere, Charles McLean, har skrevet bogens forord, og han har kun lovord til overs for den køgensiske whisky. I've written 10 books about whisky, and so many that I've rather run out of ideas. And so now other authors come to me and say, will you write the foreword to my book? And I've done about 12 forewords in the last 2 years. So I'm hire a foreword writer, if you like, now. Well, I tasted it last night for the first time, and it is truly remarkable for its age. And I think that's down to very great care during the production process and extreme care in choice of wood during maturation. The flavor in whiskey comes from two sources. It comes from production and it comes from maturation. And you've got to get both right to make a good whiskey. And if you get both really right, you'll make a great whiskey. And in my view, this has the makings of a great whiskey. En af årsagerne til den gode smag er blandt andet vandet. Det kommer fra, som man også kan læse i bogen, fra Diskosbugten på Grønland, hvor vi udvinder indlandsis, som er over 180.000 år gammelt. Og det er altså rent vand. Det er fra før, der var store CO2-udslip på vores moder jord. Så det er meget, meget rent vand. Man laver en fremragende whisky hernede, på Køge Havn for eksempel. Man kan bidrage med noget, som der ikke eksisterer i andre dele af verden. Man tager simpelthen, ligesom vi har tilegnet os golf fra Skotland, så har vi tilegnet os whisky, fordi det er godt, men så har vi samtidig sagt, hvad kan vi bidrage med til at gøre det endnu bedre? Hernede er der måske mere tid til at sige, jamen, vi bruger lidt flere penge på at investere i fadet, for vi kan ikke konkurrere på prisen. Så vi bruger tid til at investere i råvarerne. Vi tager til Grønland og henter vores vand, fordi der har man verdens reneste vand. Vi tager til Gavnø og henter vores byg, fordi der har man noget af verdens bedste byg. Vi får det maltet på et gulvmalteri i Warminster, fordi det er verdens bedste malteri. Hvis vi skal have det røget, tager vi til Port Ellen på Islay, for der har de noget af den bedste tørv, og der har de ekspertisen. Det vil sige, uden at være nørder og sige, at det skal være dansk, så siger vi, jamen, hvad kan vi bidrage med, der kan gøre det bedre? Så det er både råvarerne, det er behandling af råvarerne, men det er lige så meget det, som betyder allermest, kan man sige, for whiskyen, og det er fadlagringen. Når vi har destilleret det, så er det 72%. Der skal vi ned til fadstyrke, altså det vil sige, når vi kan komme alkoholen på vores egetræsfad. Og der skal det ned på 63,4, og det gør man ved at tilsætte vand. Og det vi gør, det er, at vi gør det over lang tid. Vi gør det over 3 uger, hvor man på de store destillerier har den her proces på en times tid.
Det, der sker, når man tilsætter vandet, det er, at der sker en lille smule fordampning af de meget flygtige alkoholer. Og det er meget det, der giver frugt og blødhed til alkoholen. Og i og med, at vi gør det over lang tid, så kan vi bevare det i alkoholen, frem for at det stikker af. Tendensen på whiskymarkedet er, at de mindre destillerier med respekt for produktet har gode muligheder. I takt med, at mange af de skotske destillerier er blevet opkøbt af store grupper, jamen så det, man typisk har set, det er, at der bliver lavet god whisky og jævn whisky, men de der ting, som træder, sådan udmærker sig ved det helt specielle, jamen det kræver altså, at man er nede i en lidt mindre skala, og man har noget mere tid til fordybelsen. Og det bilder vi i hvert fald os selv ind, at det har vi.